velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen lave 10 ting om min ven. Det er han så. Han prøver bare at spille smart. Nej. Jo, du gør. Nej, jeg ved bare ikke, hvordan min kasket skal sidde. Nå. Ja. Han er fucking slap. Du skal da ikke slå mig med det. Hjælp! Han er voldelig. Okay, og lad os komme i gang med challenge. Ja. Godt. Drej rundt 10 gange. Og så lave 10 armbøjninger bagefter. Okay. På under et halvt minut. Okay, jeg tager tid. Og du skal gøre det. Ja. Det er ikke mig, der skal. Nej. Okay, halvt minut. Skal lige stoppe ur. Okay, sig til, når der er gået 30 sekunder, okay? Ja. Så pas på. Og Jeg det, tager kasketten vi skal altså... Husk at filme. Okay. Film ned. Eller først, når jeg drejer, så bag. 3, 2, 1, nu. 1. 6, 7, 8, 9, 10. Flere OSS-agenter er forsvundet blandt dommermænd. De løsesumlige krav, de simpelthen forsvundet. Stop. Du nåede det lige præcis. Næste spørgsmål. Fuck. Det der, det skal jeg ikke prøve. Det er som om, man falder, når man laver en armbøjning. Hold kæft. Kom med næste. Ja. Og tiden, det var altså sådan her. Så, og det Jeg siger... tror altså ikke, man kan se det. Nej, okay. Bare sig, hvad der Nå, jo, der. Ja. Det Bare er sig 30 sekunder og 64 nanosekunder. Så det siger vi går. Og nu Okay, hvad er skal challengen vi nu? bruge sådan en her til katte. Okay, hallo. Ja. Hvor er katten? Den aner jeg ikke, hvor er. Okay, vi skal sætte den til 10 sekunder, og imens du sætter den til 10 sekunder, du må ikke kigge på den her, men jeg skal pege den, så du skal bare prøve at finde den. Sted hen, og jeg må ikke kigge på dig. Nej, og du skal prøve at finde den. Kom, du skal prøve at finde, for eksempel der, kan du finde lyset? Ja. På den måde. Hvor lang tid har jeg til at finde lyset? 10 sekunder. Ej, det er alt for lidt. 20. Er det i hele huset? Nej, det er kun sådan lige det her område. Så 10 sekunder. 5. Okay, 5. 20. Okay. 20 sekunder. Og 3. Nej, okay, er du klar? ja. 3, 2, 1. Fundet. Hanna, du skal jo ikke flytte. Jo. Okay, så stopper jeg med det. Han er fucking slap. Au. Au, min fod. Du har sat dig på min fucking kasket. Sådan der. 20 sekunder er gået. Du fandt den lidt. Du fik i hvert fald den her challenge. Så er det væk med den. Okay, vent. Den her omgang. Ej, jeg tror det her det er lidt for svært. Men du skulle finde ud af, hvad koden var. Ej, så lang tid har vi ikke. Jo. Okay, du får 3 minutter. Hvor lang tid er videoen? Der er gået 4 minutter, det er fint. Okay. Du har fået, ja. Ja. Det er bare fra Instagram. Nej, for helvede. Du skal da ikke gå ind på Instagram, lille lort. Jeg prøver bare. Sådan. Okay, prøv at høre. Okay, og hvor lang tid har jeg til at åbne? Skal vi sige 1 minut? 1 minut. Mhm. Ja.
Så går vi bare lige der. Der. Okay, vent. Og Jeg trykker. Nej, vent. Jeg kan vi ikke sige, at hvis... Jeg kender ikke koden, så. Gør du ikke? Nej. Så der er intet hjælp herfra. Ej. Har du fundet ud af det? Ej, det skulle da... Okay, jeg kan prøve. 3, 2, 1, nu. Kom, filmen prøve. Den er sgu pauset. Nej, den tæller ned. Nå, Ej, det vidste jeg du er godt. nok ikke for klog. Det vidste jeg godt. Ja. Okay. Altså for det første. Jeres onkel. Jeres forældre er internationale spioner. Dygtige. Men de har ikke fortsat sig særlig meget de sidste 10 år. Okay, Jeg fik så afgjort at beskytte jeres familie. Men jeg noget... prøvede 111 og 666. I kan lige se filmen der. Ifølge koordineret sporingsteknikker, den fører til Asien. Sydamerika. Færdig. Og du fandt ikke ud af det. Så Hvad fanden? nederen for ham. Du skal bare trykke. Nej, fordi at den var gået halvsort, og så kunne man ikke trykke på det. Nå. Okay, men hvordan det... Men det er jo bare en til for Okay, man kan jo ikke åbne den her. Kan man ikke? Nej, det Hvorfor? er jo bare sådan en her. Og den havde jeg i starten, det var... Nå, fik du den så? Nice. Det er rent faktisk ret fedt. Okay. Næste spørgsmål. Det er... Den her, den synes jeg, at du skal filme mig. Hvorfor? Du prøver bare at filme. Er det ikke 10 ting om min ven? Jo. Videoen. Jo. I kan kigge ned i hvad videoen hedder, så kan I se 10 ting om min ven. Prøv at se. Jeg fik den. Ja, men den har fået den. Jeg fik den faktisk åbnet i starten. Nå, okay. Men jeg troede, at den kunne åbnes her. Nå, jeg må hellere lige. Nå, okay, prøv at høre. Du siger ikke, hvad koden er. Nej, jeg bliver Det var sindssyg. en til på Instagram. Hold nu op. Okay, vent. Du skal prøve at lave 540 pop shovet Hvad på fuck er det? fingerskateboard. Det kan jeg ikke. Hvad? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Prøv. Nu må du holde op. Det var en til på Instagram. Okay, vent. Du filmer lige mig, så kan jeg lige vise, hvad 540 pop shovet er. Ja. Nu viser han det. Det er ikke altid, jeg gør det på første forsøg, men... Nej, lort. Ej, okay, så bare en 360. Lort. Du skal bare få den til at komme rundt sådan der. Okay. Så. Og så skal du lande. Ej, Se. Jeg kan godt høre. prøv bare en ollie. Det er meget. Okay, skal vi tage... Det var noget. Ja, nu prøver du lige at filme mig, så viser jeg lige nogle skills. Nu skal nogen også. Skal jeg lige prøve at sætte kickflip? Jo. Ej, videoen har allerede varet i 9 minutter. Ja, okay. Vi det- siger farvel. Det blev så ikke lige 10 ting. Men ses. Jeg laver også en YouTube-kanal. Christoffer Holt. Ses.